Det første, I skal, det er, at I skal ind og registrere os inde i vores system herinde, så vi har styr på, hvor I er på banen osv. Så hvis I lige følger med mig ind. Vi vil gerne have, at folk, der ikke har nogen erfaring med at køre go-kart overhovedet, føler sig trygge omkring det, der skal foregå. At de ved, at sikkerheden er på plads. De er grundigt instrueret i, hvad der skal foregå, inden de skal ud og køre. Ja, vi er bare klar. Og så vil vi gerne give dem bygge nogle kompetencer på, lære dem simpelthen at køre, og hvordan man begærer sig inden for motorsport. Men hver, det er en bane med en masse sving, og nogle af svingene er også rigtig... Det er rigtig vigtigt for os, at man ikke føler, at man selv skal stå med noget. At man kan se, at der er styr på det. Der kan være mange forskellige ting, man skal til bagefter. Derfor er det vigtigt, at folk bare kan komme og iklæde sig de ting, sådan at de kan gå derfra i deres eget tøj bagefter, uden at være andet end måske en smule ophedet efter at have kørt go-kart. Et håndtryk efter løbet og tak for en god oplevelse er jo det, vi lever i. Altså det er det, der er fedt, at uanset hvilke forudsætninger, der ligger bag, om man aldrig har prøvet at køre go-kart før, om man måske endda racer kører inden for et eller andet, at de går herfra med en optursoplevelse, uanset om de har bekendtskab til motorsport eller ej. Det er det, der driver værket for os, og det er det, der gør, at vi bliver ved med at udvikle os på den måde, som vi har gjort indtil videre.